Radioen har i mere end 100 år været en vigtig brik for både underholdning, debat, nyheder og meget mere. Den har og er stadig særdeles vigtig, i det dens muligheder samfundsmæssigt kan være forskellen på liv og død ved for eksempel naturkatastrofer og terrorsituationer, som begge i værste fald kan gøre det af med både telefon, internet og elforsyning. DAB-radioen bifaldes for sine mange kanaler, og dermed er fremtiden for FM-radio blevet langt mere usikker. Men kan DAB-radioen stå alene som landets stærkeste informationskilde, hvis internet og elforsyning er nedlagt? Det har jeg spurgt tidligere faglærer på Teknisk Skole i Ringsted, Bjarne D. Nielsen, om, som med sine langt over 40 år i radiobranchen kender til både de stærke og svage sider af de nuværende radiosystemer. Udover dette spørgsmål vil han fortælle om overgangen fra DAB til DAB+. Mit grundlæggende ønske er, at DAB og FM-systemerne samtidig kan leve mange år fremover, begge to. Men nu har DAB-systemet haft mere end 20 år, og det er ikke lykkedes at vise systemets berettigelse. Man kan nemlig ikke sikre mere end 80% dækning af Danmark. Det tilbyder mange kanaler, men hvad hjælper det, hvis dækningen er direkte dårlig, stærkt varierende eller mangelfuld? Det er kun DR's kanaler, der kan levere en lidt bedre dækning af Danmark. Men vi har udført over det meste af Danmark en række sammenlignende målinger mellem digital modtagelse og FM-modtagelse. Og det viser ganske tydeligt, at der er alt for mange steder, hvor DAB ikke dækker godt nok. Det værste er i virkeligheden det, som ikke nogen ved, men som er en fakta. DAB-systemet er ikke dimensioneret til indendørs modtagelse. DAB-systemet er ikke dimensioneret til indendørs modtagelse. Ja, man tror jo, det er løgn, men det er sandheden, og den er ofte ilde hørt. Det er en meget stor fejl i det digitale system. Sendenettet er ikke dimensioneret, således at vi kan bruge radioerne inde i vores huse. Man kan så spørge, hvad skal vi så med det? Er det acceptabelt? Det er jo situationen. Vi har samtidig en fremragende dækning med FM-systemet i Danmark. Men Danmarks Radio lægger ikke skjult på, at de ønsker at nedlægge FM-systemet så hurtigt som overhovedet muligt. Det fremgår meget klart ved, at man fjerner populære programmer som Giro 413, Danmarksmester, flytter P2 væk fra FM, således at trofaste lyttere igennem årtier, ja, dem er man fuldstændig lige glad med fra Danmarks Radios ledelse. Det er jo en skandale. Disse forhold kan vi ikke acceptere. Det vil være en katastrofe
at nedlægge FM-båndet. Vi må derfor foreslå, at man lader FM-båndet fungere i mange år endnu. Men Danmarks Radio tænker alene på at spare penge, og det kan man gøre ved at nedlægge hele FM-sendenettet. Konsekvenserne ved at nedlægge FM-sendenettet er jo fatal. Mere end 2 millioner velfungerende bilradioer er døde. Og mere end 10 millioner FM-radioer, stationære radioer overalt i landet, vil også være døde. Mere end 10 millioner. Det er jo forfærdende tal. Et fremragende system, som har fungeret uden problemer siden begyndelsen af 50'erne, hvor man gradvis indfører fjernsynet. Det kan ikke være rigtigt, at man vil erstatte et så godt system som FM er med et så dårligt dækkende system som DAB-systemet. Konsekvenserne for FM-stop er altså fatale. Det folk har brug for, det er nyheder, det er musik, et rimeligt udbud af programmer, trafikinformation og varsling. Ikke mindst varsling. Digitalteknikken og det stop, som man gjorde lørdag nat, lidt over midnat, indebærer, at mere end 300.000 DAB-radioer døde i et hug. Her er et par repræsentanter for døde DAB-radioer. DAB-teknikken har desværre en række ulemper, som vi som brugere ikke kan gøre noget for. Vi kan ikke ændre disse forhold. Signalet fra senderne er stærkt afhængig af tåge, regn og sne, og resultatet bliver popcorn-lyde samt display may not available. Man kan enkelt sige, at en DAB-radio, ja, det er faktisk en ret god vejrstation. Men er det det, vi har brug for? Næppe. Kanalvælgeren i en sådan DAB-radio har typisk dårlig følsomhed. Den er jo billig. Men desværre er det således, at man på næsten alle nye, her er ny, der er plus, ja, der er det ikke muligt andet end at lege med en antenne, og da en sådan virker meget dårligt inde i stuen, så vil man jo gerne kunne tilslutte et antennesignal. Ja vel, det er umuligt. Der er ingen antennebøsninger på DAB Plus radioerne. Det er i meget få modeller, hvor man har ofret denne luksus. Og DAB har ikke indendørs dækning. Det er meget, meget uheldigt sammenfald.
strømforbruget på en sådan smart, ny, moderne DAB-radio er desuden for stort til fornuftig batteriøkonomi. Og det betyder, at meget få af disse DAB-radioer er beregnet som bærbare og kan komme udenfor, som de jo egentlig er beregnet til. Strømforbruget er væsentligt større end på de gamle, gode FM-transistorradioer. Dertil kommer, at jeg som egentlig repræsentant for ældresagen som 75-årig kan se, hvor store problemer ældre mennesker har med betjening, kanalflytning og opsøgning, lagring af programmer. Det er et kaos af menuer. Men det kan man måske få børnebørnene til at hjælpe med, hvis man har sådan noget. For masser af ældre mennesker vil være rigtig dårligt stillede med dette hav af menuer i disse forskellige DAB-radioer. Og det kalder man DAB+. DAB+-radioerne er ikke fremtidssikret på nogen måde. Efter det nylige systemskift med enorme omkostninger til forbrugerne, står vi tilbage med spørgsmålet om, hvornår skal DAB+-modtagerne skiftes? Det er et godt spørgsmål, når man tænker på teknologiudviklingen. Det er der jo ingen, der har lyst til at svare på. Da DAB-systemet er så dårligt dækkende, så bør vi fortsætte med FM mange år endnu. Det fungerer nemlig til forskel for det store områder af Danmark, hvor DAB ikke dækker. Der er plads til både DAB og FM samtidig. Derved undgår samfundet og forbrugerne det enorme ressourcespild, der vil være tale om, hvis man vil kassere mere end 10 millioner velfungerende FM-radioer. Derfor er min fortolkning af DAB alene vil være en dum og ansvarsløs beslutning.